Okay, så som I kan se her, så fortæller os artiklen også, at Scientology efter i første omgang at være blevet afvist af de russiske myndigheder som et trossamfund, nu har fået tilladelse af den europæiske menneskerettighedsdomstol. Øh, og derfor søger den danske afdeling Scientology Danmark nu også om godkendelse i Danmark og regner med at få den. Se her citatet, der siger, at nu er diskussionen om, hvorvidt min religion eller ej endelig overstået fra en talskvinde. Og det er et klassisk senmoderne træk, det med, at der dukker nye religioner op. I og med, at folk jo selv kan vælge deres religion, og mere kan tage noget, eller vælge noget, der passer med deres, der handler, eller stemmer i overensstemmelse med de ting, der giver personlig mening for dem.